Men jeg er også simpelthen kommet, fordi jeg tænkte, jeg ville få lidt mere information omkring alle de fede kanetter, der bliver udbudt her på EU. Jeg tror, jeg er meget mere afklaret, når jeg kommer ud, så er jeg også mere bekendt om, hvad jeg vil. For det ene ting, jeg har læst på hjemmesiden, anden ting er selvfølgelig at møde folk. Jeg kom for at høre med antropologi, men så har jeg så været inde og høre fire andre, så det har været meget fint at finde ud af både, hvad man vil læse, men også, hvad man ikke vil læse. Jeg har fået virkelig gode perspektiver på det hele, og jeg tror, jeg skal vente lidt. Jeg skal lige have noget erfaring, inden jeg skal læse en kandidat. Jeg har for eksempel spurgt mig lidt ind på kognitiv semiotik. Og det synes jeg, det var egentlig godt for dig. Så der vil jeg i hvert fald undersøge lidt mere, om det måske kunne være noget for mig.